og velkommen til den her video. Lige nu skal jeg henover og spille fodbold. Og det bliver sådan, hvor jeg står på mål, og så skal jeg se, om jeg redder nogle bolde. Og sådan nogle vilde. Ja, vi ses. Vi klipper nu. Okay, så er vi på banen. Okay, Line! Beboerne! Så er der beboerne.